et viskelæder. Jeg har en skål. Okay, kan du give mig en ordentlig god omgang ASMR med din skål? Kom. Kan du, hvad det hedder, viske med de viskelæder? Ja. Kan du tage en vindrue op og spise den? Ja. Du har den der spray på mit værelse af. Ja, prøv lige den står derovre. Ja, hvad tror du, jeg har? Jeg har et viskelæder. Okay. 3, 2, 1. AirPods. Fjernbetjening. Okay. Jeg har sådan en ting til at sådan, du ved, så hår væk fra hunden. Hvad har du? Jeg har... Jeg vil gerne have, at du... Jeg vil bare gerne tage dine ting op, og så banke den stille og roligt ned i bordet. Det lyder jeg som en fjernbetjening her. Din tur. Du slår. Sådan der. Jeg har et julehjerte. Et julehjerte. Ja. Wow. Jeg har en blyant. Okay. Jeg vil gerne have, at du ødelægger dit julehjerte. Ja. Shit. Din tur. Jeg vil gerne have, at du tager din blyant og sådan, du ved, sådan knækker den. Ja. Og så bare kast med det. Okay. Det lyder som et julehjerte. Ja. Okay, er du klar? Ja. Okay. Jeg vil gerne have, at du tager din blyant, og så sådan kører den sådan hen ad bordet. Tag dit julehjerte og så sådan bank det ned i bordet. Det lyder som et julehjerte. Jeg gætter på, at du ikke har et julehjerte. Okay, jeg vil gerne have, at du tager din blyant, Ja. og sådan kaster med den. Bare kast den. Så en skruetrækker. Ja. Okay, jeg gætter ikke på, at du har en blyant. Okay. Jeg gætter på, at du har en kuglepen. Der har jeg. Er du klar? Ja. 3, 2. Jeg har sådan M4 her. Ja, så jeg har sådan en julehjerte, jeg har lavet i sådan 4. klasse.